Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok. Join i min Discord-server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej!